Hvordan udbyggede Mao sin magt under krigen? Han startede med at udbygge sin magt internt i Kommunistpartiet. Han stødte mange intellektuelle sympatisører fra sig. Han begyndte at redigere i partiets historie, sådan at kommunismens fremgang tog sig ud som en nøje, velovervejet strategi. En helt ensartet ideologisk kurs. Han udrensede sine modstandere, især de moskvatro, der stadig troede på, at revolutionen udsprang i byerne. Mao blev med et revolutionen og gjorde den til sin egen. Hvilke faktorer blev medvirkende til, at Mao stod som vinder af borgerkrigen? Den kinesiske kommunisthær fik ny udrustning fra den slagne japanske hær, der overgav sig efter atomangrebene på Hiroshima og Nagasaki. Derudover rådede Mao over en hær på 900.000 mand og havde stor støtte fra lokale militsgrupper og millioner af civile. Hvad blev der af Kai-shek? Efter KMT's fald flygtede Chiang Kai-shek med statskassen, guldreserven, kunstgasse, flyvevåbnet og store dele af flåden over det smalle stræde til Taiwan. Der var 2 millioner af flygtninge, der fulgte med ham. Mao, der også blev kaldt den store rorgænger, udråbte i 1949 Kina som Folkerepublikken. Mao blev i denne folkerepublik hyldet af millioner af jublende skævøjne. Flere og flere byer blev på dette tidspunkt frigjort en efter en. Dette gjorde Mao ved at sende en hær af såkaldte befrielsessoldater, som havde det formål at erobre kolonier og byer for at frigøre dem. Kun meget få byer kunne Mao ikke erobre, og Mao havde også et princip om ikke at stille sig op imod britiske kolonier. Hvem var Mao allieret med, og hvem var han imod? Mao blev meget inspireret af Sovjetunionen, der også havde et kommunistisk styre. Han var meget inspireret af diktatoren Josef Stalin. Af fjender, der havde han USA og Japan. Var Maos livsstil tro mod hans ideologi? Mao var kommunist, og hans livsstil var særdeles, han var sammen med mange unge damer og levede et liv med masser af luksus og mange penge. Derfor ville det være meget forkert at sige, at hans livsstil var tro mod hans ideologi, og sådan resten af hans befolkning levede. Han troede selv på, at være sammen med mange kunne give ham evigt liv, og derfor var han hele tiden sammen med nye unge kvinder, og prøvede på mange måder at få kontrol over sin impotens, da den ville kunne ende hans liv.